Og så er det en glæde for mig at tale Guds ord. I søndags var det Simon, der prædikede, vores præst, som har ansvar for blandt andet Ung Kirke. Jeg hører bare så meget godt. Jeg selv var i Hillerød og tale. I Frikirken Hillerød, hvor Mette og mig faktisk for cirka 10 år siden besøgte et rigtig godt vennepar, Anja Martin, som leder kirken der. Og der havde de 10 års jubilæum, og nu her snart har de 20 års jubilæum. Og hvad Jesus har gjort på det sted, har vi fulgt, og vi har bare glædet os så meget. Det er en kirke, som har oplevet en usædvanlig vækst. De har fusioneret et par gange, og de har oplevet, at rigtig mange i Nordsjælland bare har ønsket at være med til at skabe kirke med dem. Og nu her for nylig har de også fået efterskolen Alterna rykket op. En 300-400 km er den blevet flyttet fra Maja til Hillerød. Og der sker nogle rigtig spændende ting på det sted. Det var i forbindelse med forberedelsen til en prædiken, jeg holdt hos dem i søndags, hvor jeg faktisk fornemmede, at jeg skulle tale om vækst og viljen til vækst. At der satte sig noget i mit hjerte om det her med at ville vækst. Og det har jeg gået med lige siden, for mens jeg forberedte det og gjorde klar til i søndags, så kunne jeg mærke, at det her, det galt jo ikke bare Hillerød, det gælder også os i Aalborg. Så jeg delte allerede noget af det her til korsamlingen, for jeg der var der for et par uger siden torsdag, men jeg fornemmer sådan, at det her, det er et budskab fra Jesus. Gud vil vækst i vores kirke. Er I klar over det? Det er ikke Gud, der er problemet. Spørgsmålet om, vi vil vækst. Fordi Bibelen siger, at Gud vil, at alle mennesker skal frelses og nå til erkendelse af ham. Der er ikke én aalborgenser, som Gud ikke har lagt frelsesplaner for. Er det ikke fantastisk? Tænk sig, hver eneste, også dine naboer, dine kollegaer, din familie, din slægt, de er alle sammen genstand for Guds kærlighed, og Jesus døde for dem alle sammen, og de skal få lov til at møde Jesus, og vi skal få lov at blive redskaber til det. Så jeg vil synes, at det er helt normalt med voksne kirker. Vil du også det? Ja. Og hvis vi sammenligner det med sådan et løg, der ligger i jorden, så tror jeg, at ind i alle kirker, uanset størrelse, så ligger der meget mere end det, som endnu er blevet synligt. Alt, hvad der skal til for at vokse kirke, er i kirken. Gud har lagt det ind. Han har velsignet os med hele den himmelske verdens åndelige velsignelse. Han har givet tjenester, han har givet nådegaver, han har givet alt det, der skal til for, at kirken kan blive det, han har tænkt. Og jeg ved ikke, hvor vi er henne her, men jeg kan bare se på vores kirkehistorie, som efterhånden faktisk sådan i realiteten er 95 år. Vi fejrer 90 års fødselsdag her til marts måned. Det bliver spændende, hvor meget vi kan huske for den. Sådan 90 års fødselsdag, ikke mere om det. Men det skal vi fejre den 13. marts, og det bliver rigtig spændende. Men når man ser historien for vores kirke, og så den følger decimalerne, så er det som om, når man så nåede til en 250-300, så blev vi ikke større. Der har vi været en 30-40 år. Er det ikke underligt? Og sådan er det faktisk med mange kirker. Også her i byen. De fleste bliver ikke sådan større end 300. Og de fleste kirker i verden, faktisk 90% af alle kirker, er omkring 100 eller derunder. Og hvorfor? Jeg tror, det har noget at gøre med, at det her, som den næste slide siger, at vi vil gerne, at vores kirke skal vokse. Vi vil bare helst ikke forandring. Er det ikke rigtigt? Det er altså rarest at sidde, hvor man plejer. Det er rarest at kunne navne på dem alle sammen. Det er rarest, at man kan navnet på den, der kommer ud med en julestjerne til jul, hvis man er vant til at få sådan en. Det er rarest, hvis alting foregår, som det plejer, og man kan navne, og man ligesom kan følge med. 50 mennesker, så er det sådan den hyggelige familie. 100, så bliver det kompleks. For hvem kan 100 navne? 300 og mere end 300, som vi er i øjeblikket, så er det nærmest hyperkompleks. Og jeg har prøvet at være med i en kirke i 11 år på 1200 mennesker. Der giver du bare op. Det er sådan, du går hen og siger, goddag, hvem er du? Jeg er præst her. Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Jeg har været her 10 år, men hyggeligt. Sådan er det, når man er i en voksende forsamling. Og venner, vi tænker, det er unormalt, det er abnormt. Men jeg har lyst til at sige i dag, det er normalt, og det er det, vi skal vende os til. Vækst er Guds tanke, men vil vi vækst? Vil vi betale prisen for vækst? Hvor mange herinde har været i et ægteskab, som startede bare med fryd og gammel og glæde og harmoni, og åh, det hele var bare så hyggeligt, og hvidbrysterne var skønne, og så var der en eller anden, som fik den der idé med børn. Og vi hyggede os, og vi havde romantiske middage nærmest hver anden uge, og vi kunne bare det hele, og vi var bare så friske og 7,5 timer søvn hver nat, og det hele, det var bare så ordentligt derhjemme, man kunne finde ting, og alt lå bare i system. Og så kom den der lille terrorgruppe ind ad døren og drive sådan en terrorcelle derhjemme, og så se, at man behøver jo faktisk slet ikke søvn, vel?
Det er overreklameret. Og hvis man er sådan en speciel småbørnsfamilie, hvilket vi ikke er længere, så ved man bare, det der med at forlade et hus, det kan godt tage en 20-25 minutter. Sådan inden man får børn, så er det bare, haha, vi smutter. Ha. Men når man har børn, så er det sådan på vej ud, så er det nærmest sådan, har du husket det, har du husket det? Husk nu, kom ned! Så er der en jakke, og der er herovre et blæskifter. Det hele, det er bare sådan besværligt. Ikke? Jeg ved ikke, hvor mange herinde, der støvsuger hver dag. Det gør jeg faktisk stort set. Er det ikke rigtigt med det? Lyver jeg eller? Ah, det er sådan, hun nikker forsigtigt. Jeg synes, der skal støvsuges næsten hver dag derhjemme. Jeg synes godt nok, altså hvor der handles, der spildes der. Og der er altså nogle gange banegård, hvor der er børn og venner. Sådan en kirke som vores, som Gud vil vækste i, det bliver altså ikke sådan, at gulvtæppet altid er pænt. Jeg har opdaget allerede et hul dernede, som er kommet over julen. Jeg ved ikke, om det var juletræet, som er ved at slå rødder, eller hvad der skete. Men stolene bliver slidt, og forhallen bliver slidt, og jamen, ellers er det jo ikke kirke. Vel? Hvis du kender alle, hvis alt er, som det plejer, så er det jo ikke, som Gud vil det. Hvis du læser i Apostlenes Gerninger, der må du godt slå op. Det er bind 2 af Lukas evangeliet. Lukas skriver først bind 1, som handler om Jesu fødsel, hans opvækst og hans liv og hans død og hans opstandelse. Og bind 2, også kaldet for Apostlenes Gerninger, det er et navn, vi har givet den. Jeg vil hellere kalde den Jesu Gerninger gennem kirken ved sin hellige ånd. Men det er lidt langt, og jeg havde ikke indflydelse på navnet. Men det havde Lukas heller ikke, det var ikke ham, der gav den det. Men Apostlenes Gerninger er spændende, fordi det beskriver så, hvordan Gud nu virker fra faderens højre hånd gennem sin kirke. Der står, han var aktiv igennem de troende. Og læg mærke til, hvad der står. 241, de som tog imod hans ord blev døbt, og på den dag blev der fået næsten 3 mennesker til. Er det rigtigt? Så nu gik de fra 120 til 123. Alle kunne overskue det. De kunne byde de 3 velkommen. De kunne tage dem op og så lige notere adressen. Nej, Bettina, jeg kan se, du sidder dernede, kartoteksfører. De måtte udvide kartoteket fra 120 til 3.120 på en dag. Huh! Hvad skete der med de 120? På en dag blev alle medlemmer i kirken ledere. Gruppeledere på stedet. Ellers kunne det ikke lade sig gøre, vel? 3.000 på en dag. Og så står der kapitel 247. Herren fåede hver dag nogen til, som blev frelst. Hver eneste dag. Ej, nu må det starte stop. Det er søndag, man bliver troende. Nej, hver dag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Så om søndagen, så er det sådan, hvem er kommet til tro i dag? Så er der bare en sky af hænder, ikke? Og videre, men mange af dem, som havde hørt ordet, kom til tro, og tallet på mændene nåede op på 5.000. Og afhængig af, om det var mænd, der så godt ud, så var det gifte mænd, givetvis. Hvis de havde haft god ægte, hvad kan man sige, hvis de havde haft lyst til at få børn, så de fået børn, så oven i de der 5.000 kunne du godt lægge måske 10.000. Og så står der kapitel 4, vers 4, dog fåede der stadig flere og flere til, som troede på Herren, mænd og kvinder i stort tal. Stort tal. Kirken i Jerusalem gik fra 120 til måske 15-20.000 på nogle få år. Det er normalen. Vi kalder os en A2-kirke. Vi vil gerne tilbage til urkristendommen. Vi siger faktisk frem til urkristendommen, fordi vi tror på, når vi får den første kirkes kraft, prædiker den første kirkes budskab, lever som den første kirke i fællesskab, så vil Jesus det samme, som han gjorde dengang. Hvor mange kan sige et amen til det? Og jeg har en drøm i mit hjerte. Ikke at vi skal blive store for vores skyld, men fordi vi gerne vil have flere med til himlen. Og det at befolke himlen og affolke helvede, det er derfor, vi er sat her. Vi er altså ikke sat her for at drive en hyggeklub. Vi er ikke sat her bare for at være dem, vi altid har været. Vi er sat her for at drive en redningsstation. Vi er faldredere. Vi er aktive med at gå ud og nå mennesker med evangeliet. Og derfor så vil jeg gerne, at du slår op på Apostlenes Gerninger 6. Fordi der læser vi så et afsnit, som jeg gerne vil standse op ved i dag. Det er vers 1-7. Og det interessante, når du slår op i det skriftet, og jeg hører mange bibler, som bliver åbnet, sider, som bliver bladret, telefoner, iPads, stationære, der bliver hentet frem fra trækvognen. Og så slår vi op der på Apostlenes Gerninger 6. Vers 1 står der, da der i de dage blev stadig flere disciple. Og vers 7, Guds ord havde fremgang, og tallet på disciplene i Jerusalem blev større og større. Lukas, han bliver ved med at fortælle om væksten. Men ind imellem de her to vækstresumer, så beskriver han nogle barriere for vækst. Og dem vil jeg gerne standse op ved i dag. Det er som om, at nu fortæller han i kapitel 6, ja, det var ikke bare uden en pris. Det var ikke bare let.
Det var ikke uden forandring. Der skete nogle ting i den første kirke, som var ved at blokere for væksten. Fjenden kom med angreb. Først sendte han forfølgelse, og så troede han, at han udefra kunne stoppe kirkens vækst. Men nej, de sagde bare, ej hvor fedt, at vi får lov til at opleve modstand og bliver slået for at prædike. Vi vil ikke adlyde mennesker mere end Gud, men Gud mere end mennesker, så de prædikede bare endnu mere. Men nu kommer der et angreb indefra. Det var fnidderfnadder i kirken. Der var nogen, der følte sig sat til side. Der var vækstproblemer. Der var vækstbarriere. Der var vokseværk. Ah, har du et barn med vokseværk? Det er ikke sådan noget, man skal sige, her, tag vokseværk væk af mit barn. Fordi det er en naturlig smerte, i det man strækkes og bliver større. Så er der vokseværk hos voksne mænd, som man måske godt kunne bede om at gå væk, ikke? Når de vokser de forkerte steder, og maveskinnet det strammer. Men, amen, siges det her. Men det, jeg har lyst til at pege på i dag, det er, at vi skal se tre barriere for vækst i det her afsnit, som den første kirkes lederskab og fællesskab, de måtte finde og fjerne. Hvis ikke de havde gjort det. Hvis de bare har sagt, amen, Jesus sagde, I skal bare bede, I skal bare prædike og så ikke andet. Så tror jeg faktisk, kirken kunne have stagneret lige der. Men fordi de var optaget af og havde en forståelse af, vi vil også vækst. Vi vil samarbejde med Gud. Gud giver vækst, og der er ingen vækst uden Gud virker. Men han gør det gennem dem, der planter, og dem, der vander, og dem, der vedligeholder. Og derfor så måtte de som lederskab og fællesskab nøje vurdere, hvad er det, der sker, og hvordan gør vi plads til flere. Så husk på, hver gang vi forandrer, så når vi er optaget af at forandre, så er det ikke bare for sjov, men så er det altid for andre. Amen. Det er altid forandring for andres skyld. Det er altid for, at der bliver plads til flere, at vi ikke bare sidder her selvfede, selvoptagende, men vi er optaget af at tælle, ligesom den gode hyrde, som opdagede, hov, der var kun 99, og kunne gå ud og lede efter den ene. Venner, Lukas, han havde styr på tallene i den første kirke. Han var læge, han var videnskabsmand. Han vidste, Jesus har på hjerte, at flere må lære ham at kende. Så den første vækstbarriere, det er i natur. Prøv lige at sige natur. For det, jeg tydeligt ser i det her afsnit, det var, at der var en forstyrrelse i fokus væk fra det, som var vækstens sande natur. Det første fjenden, han forsøger at komme ind med, det var en forstyrrelse, som gav en forsømmelse. Og det er tydeligt, når vi ser i kapitel 5, vers 42, hvad det var, der egentlig gav vækst i udgangspunktet. For der står sådan her, både i templet og hjemme. Det vil sige, både i storsamlingen, ude i byen, hvor de var på rådhuspladsen, i templet der, hvor der var gudstjenester og fejring, og derhjemme, hvor de havde gruppe og fællesskab, der fortsatte de hver dag med at undervise og forkynde, at Jesus er den salvede. Og så står der, at der i de dage blev stadig flere disciple. Så det er tydeligt, Lukas han siger, fordi de hele tiden prædikede Kristus. De hele tiden underviste om, hvem Jesus var, hvad Jesus havde gjort, hvad Jesus kom for, at han var den salvede, han var Messias, han var Kristus, han er den, der lever i dag, han er den, der gør under, han er den, der kan give evigt liv. De var optaget af én ting, det var Guds ord. Amen. Det var det, der kendetegnede den første kirke, derfor voksede de. Hvad var så barrieren for vækst? Jo, der står, at apostlene pludselig erkender, at det er ikke rigtigt, vi forsømmer Guds ord for at varetage tjenesten ved bordene. Kirken havde et internt omsorgsprogram, som galt enker. Og den opgave med at varetage det program lå på skuldrene af de forkerte. Og det betød, at dem, der egentlig skulle have primære ansvar for at prædike og undervise og sikre, at alle i forsamlingen hele tiden fik Guds ord, de blev optaget af noget andet. Og de erkendte som lederskab og som menighed, det var forkert, fordi det gør, at vi ikke får det Guds ord, vi skal have. Så når ugen var omme, og de skulle mødes i templet til store samlinger og fest, så var apostlerne, de var fuldstændig slidte, og de havde slet ikke haft tid til at forberede sig, de havde ikke haft tid til at bede, de havde ikke haft tid til at læse, så når Peter og Jakob og Johannes og dem alle sammen stod op og holdt en prædiken, de havde ikke engang PowerPoint gjort klar, altså, hvor meget kraft kan der være over sådan en point uden power? Nej, det var ikke godt. Men der var ikke den tid til det, som var vigtigt, og hvad blev så udfordringen? Jo, de siger, det er ikke rigtigt, vi forsømmer Guds ord. Det er simpelthen ikke rigtigt. Og venner, jeg har bare lyst til at sige, det er ikke rigtigt, at der er noget,
der får prioritet over Guds ord i vores hus. Er det rigtigt? Fordi den primære kernevirksomhed her, det er altså at være kirke og forvalte evangeliet, forkynde evangeliet, prædike evangeliet, tale Guds ord. Det er ikke andet, og det bliver ikke andet. Vi er ikke først og fremmest en NGO, der driver socialt arbejde. Det er ikke så længe siden, jeg talte med en kollega, som var stoppet som præst, og han fortalte mig faktisk meget ærligt, han sagde, at jeg på et tidspunkt så erkendte jeg bare, at jeg faktisk havde drevet kirken derover, hvor det vigtigste for os, det var at lave socialt arbejde. Og han siger, at det var faktisk en fejl, jeg erkendte først der. Og må vi hele tiden sige til hinanden, uanset hvor mange aktiviteter vi får, så er det ikke aktiviteter, der må tage plads fra Guds ord. Og det vi må huske, det er, at vi ikke sat i verden for at underholde, men for at undervise. Vi er ikke sat i verden for at bare møde fysiske behov, men åndelige behov. Vi er faktisk ikke sat i verden for at give folk et bedre liv her nu primært, men vigtigst for at give dem det evige liv fra Jesus Kristus. Er det sandt? Og det må vi minde hinanden om, at der er ikke noget, der må tage fokus fra det essentielle. Resultatet af barrieren blev fjernet, det var, at Guds ord havde fremgang. Og når først Guds ord fik fremgang, så blev tallet på disciplene i Jerusalem større og større. Læg mærke til, at der står disciple. Der blev flere og flere disciple, da Guds ord fik fremgang. Disciple, det betyder elev eller lærling. Og vores kernekald, det er at fostre disciple, ikke bare decisions, ikke bare beslutninger. Du kan sagtens samle 1000 mennesker, du skal bare lave en fed rockkoncert, eller lovsangskoncert, eller finde et eller andet, der er inde i tiden. Vi tæller ikke bare, hvor mange, der dukker op. Vi tæller, hvor mange vil være disciple. Fordi han sagde, gå ud i alverden, gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem. Og i det lærer dem at holde alt, hvad jeg har befalet jer. Så det at undervise i Guds ord, det er det at gøre disciple, og det er det, der er vores kald. Og jeg har bare lyst til at sige, du er en disciple. Du er en elev. Du er en lærling. Og så spørger du, hvad er disciple af? Du er disciple af Jesus. Og hvad er vores kald som kirke? Det er at fostre hinanden, hele tiden undervise hinanden i bogen her. Og der er ikke noget, der må komme over Guds ord. Der er ikke noget, der må være vigtigere end at lære hinanden Jesu Kristi befalinger. Og at leve det. Amen. Vil du ikke lige vente til din side, men at sige, du er også disciple. Du er en efterfølger af Jesus. Alright. Der skulle ikke få os noget til det. Prøv at lægge mærke til i Apostlenes Gerninger 6. Guds ord havde fremgang. Apostlenes Gerninger 12:24. Men Guds ord fik fremgang og blev udbredt. 19:20. Således fik ordet ved Herrens kraft stadig fremgang og styrke. Lukas var optaget af én ting. Det var ikke, hvor mange lærte, at den første kirke hed Vejen. Det var ikke brandet Vejen, som var i fokus. Det var ikke navnene på apostlerne, der var vigtige. Men det var Guds ords fremgang. Og der, hvor vi løfter ordet op og bøjer os under det, og sørger for, at vi ikke ændrer på det, der står skrevet. Man forstår, at det skal tolkes i lyset af sin helhed, og ikke laves om på, fordi tiderne skifter. Nej, vi må være tro over for ordet, tro over for forkyndelsen af evangeliet, og ikke ændre på det, eller gå på kompromis med det. Så er vi Jesu Kristi kirke. Er det okay at sige ja der? Så for det første, bryd barrieren, der hedder natur. Hold Guds ord i fokus, og lad det at fostre disciple fortsat være kirkens kernekald. Amen. Vi vil ikke noget andet som det vigtigste. Det er derfor, vi er sat i verden. Og hvis I ser os som præster eller forkyndere og alle dem, der er optaget af undervisning, om det er børnekirken, teenagekirken, ungdomskirken, seniorkirken, international kirke, hvis du ser os gå rundt, være så optaget og slidte og nedkørt af ting, som ikke har at gøre med det, Bibelen kalder for den krævende opgave med forkyndelse og undervisning, så skal I formane os. Det har I ansvaret for. Fordi det er det vigtigste. Vækstbarriere nummer to, det er struktur. Der var frustration over flaskehalse. Hvis du ser, så står der, de 12 sammenkaldte, så hele discipleskaren og sagde, det er ikke rigtigt, vi forsømmer Guds ord for at varetage tjenesten ved bordene. Det her, det er jo ikke særlig åndeligt, er det rigtigt? Det her, det er ikke, så siger Herren. Nej, det er et lederskab på 12, som konkluderer, vi er simpelthen galt afmarcheret. Vi er simpelthen, dagsordenen er forkert. Vi er optaget af de forkerte ting. Det er simpelthen ikke rigtigt, vi skal varetage den der tjeneste. Det er ikke det, der er vores primære kald, vores primære nådegave. Det er faktisk dybest set os, som har nøglen til at ændre. Og så det, de gør, det er, at de sammenkalder hele discipleskaren og siger, det er altså ikke rigtigt, at vi tjener ved bordene,
Og så siger de, vi vil fortsat holde os til bønnen og tjenesten for ord. Og det, jeg har lyst til at sige, kære menighed, omkring struktur, det er, at jeg tror, at der er en vigtig nøgle her, nemlig forholdet mellem tjenesten ved bordene og tjenesten for ord. Fordi det er en opsummering af to forskellige tjenester, som er afgørende for en menigheds sundhed. Og Gud giver kun vækst til kirker, der er sunde. Og vi kan ikke skabe væksten, men vi kan fokusere på sundhed. Og en menighed, som har et godt forhold imellem dem, der tjener ved bordet, og dem, der tjener med ordet, det er menighed, der vokser. Men vi vil ikke af med ordet, amen. Vi vil heller ikke af med bordet. Så apostlerne sagde ikke, bordets tjeneste, det er ligegyldigt. Drop det. Altså ud med det, det er kun evangelisk forkyndelse. Nej, de sagde, det er ikke rigtigt, at de samme gør begge dele. Vi skal finde ud af, hvem gør hvad. Og dem, der gør det, de gør, de skal gøre det helt. Og så få som muligt, skal jeg ikke gøre så meget som muligt. For så gør de det ikke så godt som muligt. Men så mange som muligt skal gøre så lidt som muligt. Så godt som muligt. Amen. Så det blev altså forholdet imellem bordets tjeneste og ordets tjeneste. Og det, jeg opdager på grundsproget, så er der ikke forskel på de to ord for tjeneste. Det er diakonia og diakonia. Så det er ikke sådan, at apostlene siger, vi skal have løst det her med, at ordets tjeneste, der er helt herop, det skal supplere sig nogen hernede med bordets tjeneste. Det var ikke åndeligt, praktisk, ansat, frivillig, professionel, ikke professionel. Nej, det var, det duer ikke. Vi har et forkert forhold imellem bordets tjeneste og ordets tjeneste. Vi bliver nødt til at frigøre nye tjenester til bordets tjeneste. Fordi en kirke, hvor ordet og bordet ikke spiller sammen, er ikke en voksende kirke. Hvordan kan vi sige, at Gud vil møde dine åndelige behov, uden at tage os af de fysiske? Hvordan kan vi sige, kom ind i et fællesskab, som ligner Jesus, hvis ingen omsorg og rådgivning og opfølgning der er? Hvordan kan vi sige, vi har ordet, som vi kalder logos, uden vi har en logistik, så at alle bliver behandlet lige? At det er tilfældigt, hvem der får annonceret deres bryllup, eller det er tilfældigt, hvem der får en gave, når de bliver fyldt rundt? Nej, der må være både logistik og logos, både bordet og ordet. Amen. Og jeg tror faktisk, her ligger der en vækstbarriere i vores menighed, fordi vi bærer på en arv, som jeg tror kommer af gnosticisme, som var en græsk filosofi, hvor man adskilte det åndelige fra det fysiske, det materielle. Og derfor så har vi nogle gange båret på den, måske også tilbage fra katolsk kirke, og måske også noget af forståelsen fra Luthers kirke, som har lagt sig i vores kultur, at der ligesom, jamen det er de ansatte, det er de gejstlige, der tager sig af det. Men den lå allerede her i den første kirke. Og de måtte forholde sig til det. Prøv at lægge mærke til, hvad de siger til dem. Find derfor blandt jer selv 7 personer, som bare skal være gode til praktisk arbejde. Ikke? Nej, prøv at lægge mærke til. De skal være velanskrevne. De skal være fyldt af ånd og visdom. Venner, det er nøjagtigt de samme krav til bordets tjeneste som til ordets tjeneste, fordi alt i Guds rige er åndelig tjeneste. Ingen tjeneste kan udleves uden ånd og visdom. Ingen af os kan leve vores tjeneste ud, uden at vi har Helligåndens nåde og kraft. En af de tjenester, som for eksempel i Ung Kirke lige brager løs i øjeblikket, har jeg lagt mærke til lige meget, hvem jeg snakker med, så er det folk, der siger, åh, Daniel og hans team, som kommer ind før, som tilrettelægger alle rammerne for det hele, så når lovsangen og prædiken og så videre skal på, så er det hele bare gjort klar. Og jeg tænker bare, hold da op, det er rigtigt. Hvis ikke vi havde sådan nogle tjenester. Eller i øjeblikket så er en, der hedder Diana, som er flyttet til byen og som er blevet leder af vores kirkekontor. Hun står nu for at skrive vores infomail, og hun står for at varetage ligesom en plan for os som præster. Det er jo fantastisk. Det har vi trængt til. Og venner, du kunne sætte ord på så mange forskellige funktioner her i kirken, som du kunne kalde bordets tjeneste. Og jeg vil bare sige, hvis ikke vi havde bordets tjeneste, så havde vi ingen ordets tjeneste. Vi har fejret her, at i december måned, så lidt længere herover ud af Øster Allé, så havde vi 750 personer til stede. Og jeg fik lov til den aften at stå og tale og forsøgte mig med ordets tjeneste. Jeg havde ikke den helt store gennemslagskraft, for der var virkelig gang i sagerne dernede. Men jeg tænkte, ah, de skal have evangeliet, de skal have evangeliet. Men venner, dem der slog igennem der, det var teamsene, som arbejdede ved bordene,
som havde arbejdet hele lørdagen, som havde tjent hele søndagen, og som havde været optaget af, sammen med Lasse og David og alle de her folk, at arbejde rundt om tingene, venner. Det ville være en tynd kop te at tale ordet, uden der var nogen, der tjente ved bordet. Så der står her, find dem, som vi kan sætte til den her opgave. Jeg har lyst til at spørge dig i dag, er du en af dem, man kan sætte til en opgave? Er du en af dem, man kan stole på? De siger, vi skal have nogen, der vil lægge skuldre til. Nogen, der vil løfte og bære. Det er jo interessant at lægge mærke til, at da de først kom på plads, de her 7, og de 12 blev til 19, så var det som om, så kunne væksten fortsætte. Og jeg har bare lyst til at spørge, må der lægges en opgave på dig? For jeg er slet ikke i tvivl om, du har et kald. Jeg er ikke i tvivl om, du har en gave. Og du skal bare finde ud af, i hvilken retning, så det harmonerer med din tid, med din energi, med dit kald og med din nådegave. Og jeg er sikker på, at du skal opleve, at der bliver liv. Dette forslag tilsluttede hele forsamlingen sig, og de valgte. Når vi skal have flere tjenester her i kirken, så er det ikke bare noget, nogle få går ud og finder nogen. Nej, vi skal hele tiden alle sammen være optaget af én ting, og det var Jesus, der sagde, bed derfor høstens herre om at sende arbejder ud til sin høst. Og han siger, det er ikke bare lige nogle få perioder af kirkens historie, der vil være behov for flere arbejder, det er konstant. Så vi lige skal blive ved med at bede dem bøn om flere arbejder. Og når vi så skal finde ud af, hvem skal arbejde hvor, så skal vi alle sammen have øjnene åbne. Vi skal alle sammen gå og sige, hvad brænder du egentlig for? Har du egentlig fundet en opgave? Det er ikke bare noget, jeg eller Simon eller Karsten eller menighedsrådet skal. Det skal vi alle sammen finde iblandt jer. Hele tiden er vi optaget af, har du ikke fundet en opgave? Ved du hvad, jeg tror, jeg har en idé. Du skulle prøve det her, og så prøvekører vi det, og så er det ikke sikkert, det er lige det, men så forsøgte vi, og så kunne det være undervejs, så kom vi videre. Og der står, dem fremstillede de for apostlerne, som bad og lagde hænderne på dem. Så der var en håndspålæggelse. Det var der af de her 7 diakoner, som de er blevet kaldt, selvom ordet ikke bruges der. De her 7, der skulle tjene ved bordets tjeneste, de skulle også have en velsignelse, de skulle have en håndspålæggelse. Jeg vil bare sige, kære venner, lad være med at ringe af kraften i en håndspålæggelse. Har du aldrig fået sådan en over din tjeneste, så vil jeg gerne invitere dig til at komme op i dag og få en håndspålæggelse. Der står om Josva i 5. Mosebog, han skulle være aftager af Moses, som ledte et folk på 2-3 millioner. Og jeg tænker, hans sko, de var store, hans bukser, de var ikke til at fylde ud. Og Josva var en ung mand, og der står, han var fuld af visdomsånd. Og et af de sidste vers i 5. Mosebog siger, hvorfor? Der står, fordi Moses havde lagt sine hænder på ham. Når jeg ser nogen, som kalder på et eller andet i mig, så skynder jeg mig hen og siger, vil du ikke lige velsigne mig? Jeg vil gerne have noget af den kraft. Jeg vil gerne have noget af den der inspiration. Der står om Timotheus, som var en ung præst, der skulle stå i et stort menighedsplantningsnetværk som leder i Efesus. Og han var nervøs. Han var anspændt. Han var angst. Og Paulus siger til ham, du har ikke fået en angstånd, du har ikke fået en fej ånd. Du har fået en ånd, som kan tåle med kraft, kærlighed og besindighed og stå i det pres, du skal stå i. Men der står, at Timotheus, han havde oplevet, at ældsterådet havde lagt sit hånd på ham, og der havde han fået nådegave ved ældsterådets håndspålæggelse. Jeg ved ikke, om du har modtaget en velsignelse for nylig. Jeg kan bare sige, at der er noget af det, Gud vil give dig, som ikke er tårt, men som er kort. Det er ikke undervist, men det er noget, der bliver overført ved håndspålæggelse. Der sker et eller andet i håndspålæggelse, som vi ikke skal ringeagte. Så den anden vækstbarriere, det er struktur. Vi skal fjerne flaskehalse ved at fostre og frigøre flere forskellige frivillige tjenester. Der er nogle tjenester i dag i kirken, jeg aldrig har hørt om i kirken før. Hvor mange af jer har nogensinde hørt om en Facebook-evangelist? Det var der ikke, da jeg voksede op. Eller en webmaster. Men venner, i dag er det faktisk en enorm missionsmark at være på de sociale medier. Der er nye tjenester, som hele tiden kaldes frem og fostres. Der er hele tiden behov for flere. Og jeg spørger bare, har du fundet din plads? For ellers så kan det blive en vækstbarriere. Det sidste, jeg vil sige, det kommer nu. Det er kultur. Så det var natur, det var struktur, og så det sidste, det er kultur. Monokultur i kirkens tænkning blokerer formation i et multikulturelt samfund. Gurli fortalte mig forleden dag, at flygtningestrømmen til Aalborg bliver langt større end først forventet. Jeg tror, det var 500-700, der allerede var kommet. Og der kommer langt flere end først antaget. Jeg hørte, at på Aalborg Universitet, så regner man med omkring 5.000 internationale studerende. Mange af dem helt unge, som forlader deres land et eller andet sted i Europa eller rundt i verden, kommer her til byen, kender ikke nogen. Og 10% af dem er allerede troende. Resterende er meget, meget åbne for evangeliet.
I den første kirke, så står der sådan her, at da der i de dage blev stadig flere disciple, så begyndte de hellenisterne at skumle, prøv lige at sige skumle. Det er et fedt ord, synes jeg. Og hebræerne, fordi enkerne hos den blev tilsidesat ved den daglige uddeling. Kirken var ikke bare vokset i tal, den var også vokset i kultur. Hellenister, det var græske jøder. De kom fra diasporaen, det vil sige, de kom fra forskellige steder i verden, hvor de var blevet spredt, og så kom de til Jerusalem, og med sig havde de græsk kultur, græsk sprog, græsk livsstil. Og de blev så blandet med dem, der allerede var der, ligesom apostlerne, som var hebraiske jøder, det vil sige, de var indfødte, de talte hebraisk. Og der skete altså noget i den der uddeling. Jeg ved ikke, om det var fordi, for eksempel, det kunne være, at der var bekendtgørelse i kirken på hebraisk. Og de enker, der kom, som var hellenister, altså græstalende, de måske forstod ikke. Ja, i næste uge, så kommer vi til at have uddeling af mad, og det kommer vi til at have på tirsdag kl. 14 på den adresse. Og så sad de der og kunne ikke forstå det. Vi ved det ikke, jeg gisner bare. De følte sig i hvert fald tilsidesat. Det var ikke enkerne, der klagede, men der var nogen af de græstalende, der klagede på enkernes vegne. Det er altid godt, når der er nogen, der står op for enkerne. Og her var der en kulturkonflikt midt i kirken. Og jeg har bare lyst til at sige, at vi står i den udfordring som menighed. Vi har allerede indkøbt et tolkningsanlæg, fordi vi på frygtelig vis opdagede, at det virkede ikke, det vi havde, og der har siddet internationalt her i lang tid, uden at få rigtig tolkning. Nu er vi der, hvor for eksempel lovsangen, vi skal huske på hele tiden både at have den på dansk og engelsk tekst. Hvis du går ud i vores infohjørne, så er det meste på dansk. Vi er begyndt at få en lille smule på engelsk. Og der er andre sprog, som vi har problemer med at tolke til. De fik noget til at nedbryde barrieren. På hvilken måde? Og jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det her i teksten. Jo, der står, at de valgte, og så står der 7 navne på tjenester, som de valgte til den tjeneste. Og det, der slog mig, da jeg studerede det her, det er, at det er alle sammen græske navne. De 12 hebræere, eller de 12 apostle, var alle hebraiske jøder. Alle de nye tjenester, som menigheden valgte ind, det var græstalende, det var hellenister. Så nu fik menigheden ikke bare et multikulturelt fællesskab, men de fik nu et multikulturelt lederskab. De 10 år, jeg har været her snart, er det 10 år siden, så er der sket noget i den kirke, med der mig flyttede fra på Drejervej i København, hvor væksten har været enorm blandt internationalt. Siden vi er flyttet, så har de for eksempel plantet en thai-kirke. Omkring 80 thaier er kommet til tro. Mange af dem er handlede kvinder. Deres internationale afdeling for forskellige engelsktalende kulturer er vokset massivt. Deres filippinske afdeling, mange af dem, det er au pair-piger, som kommer til Danmark for at betjene danske familier. De er kommet til tro eller var troende og har landet i et fællesskab. Og derfor, når du også møder lederskabet derovre i København, så jeg vil næsten sige, en tredjedel af dem er ikke etniske danskere. Det er forskellige nationaliteter. Og det er min bøn, at vi i vores kirke får forskellige internationale ledere. Det er min bøn, at vi får oprejst missionærer her i fællesskabet, som vil nå de kulturer, som ikke er her allerede. Kan I sige ja amen til, at det er en vej, vi må gå? Og resultatet det blev, at Guds ord havde fremgang, og tallet på disciplene i Jerusalem blev større og større. Også en stor gruppe præster blev lydige mod troen. Hold da op, så er der vækkelse. Når selv præsterne bliver lydige. Man mener, at på det her tidspunkt var der omkring 20.000 præster, hebraiske jøder, som var aktive omkring templet. Det var levitiske præster i Jerusalem, og de blev lydige mod troen. Givetvis, fordi de opererede jo med gammeltestamentlige principper, med dyreoffring og alt det her. Men når de så menigheden i Jerusalem, så de den her multietniske forsamling. De så Guds kærlighed, de så Guds herlighed, og så blev de lydige mod troen. Og så står der, fuld af nåde og kraft, gjorde Stefanus store under og tegn blandt folket. Stefanus var en af de nye. Og selvom han havde en tjeneste ved bordet, så viste han sig også at have en tjeneste med ordet. Og han begyndte at prædike på græsk. Og det åbnede nye missionsmarker. Han blev godt nok martyr ret hurtigt, fordi de kunne simpelthen ikke holde til den nåde, der var over hans forkyndelse. Men så læser vi videre om Philip, som var en anden, der bliver tvunget til Samaria, og en hel by hører om Kristus og omvender sig. Og det er fantastisk at se, at menigheden, fordi de frigjorde nye internationale ledere, så voksede den yderligere. De fik brudt en barriere for vækst. Og lige her, der er vi som menighed nu. Og David, prøv lige at komme herop. Fordi det er faktisk en tjeneste, som
vi oplever, at Gud har givet os som menighed. David Lundager sammen med hans hustru Maria har oplevet Guds kald til at gå ind i og hjælpe os som kirke med at favne nogle af de nye kulturer, der er kommet til vores by. Og godt nok er David pærdansk, med dit hjerte er internationalt, har jeg lagt mærke til, når du har været i gang her efteråret. David, kan du bare fortælle, hvad er din mission nu her i foråret? Helt konkret, så er vores vision at plante et internationalt fællesskab, som rækker ud til alle de forskellige grupper, som Dan han lige har talt om. Og fase 1 kommer til at være, at vi afprøver 4 gudstjenester på engelsk i løbet af foråret her. Og på jeres stol, så kan I se de 4 datoer, og det vil vi vende tilbage til lige om lidt. Men ved siden af de gudstjenester, som bliver på engelsk, for de internationale, eller på deres præmisser, så er alle velkommen alligevel, fordi at det også er med til at udvide den pladsmangel, eller udvide flere sæder, som vi har brug for her i bygningen også til daglig. Så det, og så har vi også vores Connect-gruppe, som vi ønsker også skal blive til endnu flere, så vi investerer både i relationelt og også udad. Så det er helt konkret visionen for foråret. Så hvis vi tager den her sædel frem nu og lige ser på den, der står fra mono til multikulturel kirke, så kan du se, at David efterspørger faktisk, om der er en flok her, som vil sige, de her datoer, der vil jeg godt dukke op 90 minutter søndag aften. Jeg vil komme bedende, jeg vil komme med åbent hjerte over for at hilse på nye, og jeg vil gerne være med til at bygge det her. Så står der, jeg vil gerne påtage mig en frivillig opgave. De vil gerne give gratis mad. Og det er også en måde at velsigne de her studerende, som kommer hertil med begrænsede midler, og skabe fællesskab. Og så står der, hvis du vil give en gave ind i det her, så kan du notere beløbets størrelse, og så udfylde med dit navn. Er der mere at sige om det, David? Ikke andet end, at vi virkelig har brug for, at jer, hvor det her det kalder, eller taler til jer, at I responderer på det, og siger, yes, jeg vil gerne være med til at investere i det her, fordi vi oplever bare rigtig mange internationale kommer forbi vores menighed, og hvis ikke vi får fulgt op, ikke gør noget nu, så er det også hurtigt væk igen. Så det er bare mega vigtigt. Har du Maria her i salen? Det har jeg. Vil du ikke komme med op, Maria? Og så jer, der lige fra menighedsrådet er til stede, vi ikke også komme spændende herop. Så stiller jeg lige her, så synes jeg, vi skal velsigne det her par, som allerede nu har været i gang, og som oplevede det fantastiske her i december, og smide en lille begivenhed på Facebook, hvor de er inviteret til sådan en julefest for internationale, og man regner med måske, jeg kan huske, i første omgang, tror jeg, David, han sagde en 20-30 stykker. Jeg tror, der var, hvor mange, der meldte sig til? 200. Og hvor mange kom? Og der kom 110. 110. Og jeg tænker bare, hold da op, hvilken respons. Og jeg var der den aften og fik lov at give et lille ord, og jeg tænkte, nej, hvor var den forsamling en åben forsamling. Og når vi som menighedsråd registrerede det og fornemmede hjertet hos det her par, så kunne vi også bare mærke, her er der noget, vi skal bakke op om og velsigne. Så der, hvor du sidder, så vær med til at bede nu, og så velsigner vi det her par med Guds nåde, beskyttelse og kraft og nådegave. Hvis nogen af jer har lyst til det, så kan I lige løfte en hånd. Det er fordi, det er så svært for os alle sammen at komme op. Der er simpelthen ikke kropsplads nok. De er ikke store nok i det, til vi alle kan lægge hænderne på. Men så kan man måske på afstand lige få den mulighed. Per, vil du lede bøn? Ja, Jesus, vi takker dig for Maria og David, herre. Tak for dit kald og dit nåde ind over deres liv, herre. Nu beder vi også ind i forhold til det her internationale arbejde, at du er med til at åbne døre, herre. Tak for alle ressourcer, der er brug for på alle områder. At du lægger det til rette, herre. Jeg beder også om din beskyttelse ind over Maria og David, herre. Beskyt dem under dit dyrebare blod, herre. Tak fordi, at du også fylder dem med en glæde, herre. Du udruster dem til tjeneste for dig. Og vi har bare et ønske om, at dit rige, det må vokse, herre. Og vi ser, at du bekræfter også det, du har lagt ned i deres hjerter, i vores hjerter som menighed. Hjælp os til også at stå sammen i den her vigtige sag, at mennesker, de må blive nået med evangeliet i Jesu navn. Amen. Skal vi give dem en stor hånd, og så huske dem i forbøn. Så afslutningsvis, så det jeg har været inde på nu her, det angår, at jeg tror Gud vil vækst. Og spørgsmålet er, vil vi det? Fordi det kommer til at koste. Ligesom det koster for en familie, der får flere børn. Om det så er egne plejebørn eller adoptivbørn, så koster det noget af os alle. Og jeg tror, der er noget med, at vi skal hjælpe hinanden med at fokusere på kernekaldet. Ikke sælge ud af Guds ord. Ikke få andet end det at
få flere og bedre disciple i fokus. Fostre hinanden i tro, både i kirken, bygningen her i helligdommen, men også ude i hjemmene. Og så strukturer, vi hele tiden fjerner flaskehalse. Hele tiden er optaget af at frigøre hinanden til tjeneste. Og jeg har bare lyst til at sige, du er fuldtidskaldet, ligesom jeg er fuldtidskaldet. Jeg ved, Gud har indberegnet dit erhverv, dit job, dit arbejde i dit kald. Og du må ikke sige, jamen jeg har en tjeneste lørdag eller søndag. Nej, du har en tjeneste ugen igennem, 24-7, ligesom jeg har. Og du skal vide, at også ind i kirken, så har Gud givet dig gaver til at virke, udrustning, ting du kan gøre. Nogle opererer det skjulte og vil aldrig blive set. Vi kan ikke gøre op, hvad deres tjeneste betyder. De opererer i fundamentet, de opererer i rodnettet. Og jeg ved bare, blandt andet bønnetjenester, som står der så stærkt. Ingen kan erstatte det. Det er så vigtigt. Det er så vigtigt. Men der er også bare tjenester. For eksempel i dag, at vi har nadver. Det skyldes faktisk, at vi ikke har haft nogen. At vi ikke har haft det tidligere. Sidst tror jeg var i begyndelsen af november. Vi har simpelthen ikke haft nogen, der havde hjerte for at klargøre nadver. Og da jeg nævnte det til Kåre, så kom der en af de forholdsvis nyere i menigheden og sagde, ved du hvad, hvis det er det, der gør, om vi skal have nadver eller ej, så melder jeg mig. Og hun kom i dag sammen med en af dem, der har stået for det tidligere, som instruerede hende. Og det er bare skønt at se. Lige i øjeblikket, så har vi problemer med vores udendørsareal. Vi kan godt få gjort rent indenfor, men ukrudtet, det hænger og står der udenfor. Og der er ikke så mange, der lige føler, at det er en del af bordets tjeneste for dem. Og jeg har bare lyst til at sige det, fordi for mig så kalder det på et eller andet, at Jesus sagde, den der er størst i blandt jer alles tjener. Og vi må simpelthen ikke se det som en mindre opgave at rykke ukrudt op eller notere, hvem der løfter hænderne op. Det hele er vigtigt. Det hele er vigtigt. Og det er så afgørende, at vi får frigjort alle tjenester i forsamlingen. Fordi jeg tror på, at alt hvad vi gør, det enten fremmer den kultur, som skal være i Guds familie, eller ødelægger den. Alt hvad vi siger i forsamlingen, om det er i gruppen eller gudstjenesten, om det er når vi møder hinanden, eller når vi er på arbejde eller er derhjemme, uanset hvor vi er, så bygger vi op eller river ned. Du må ikke sige, kan vide hvad nu de har fundet på. Nej, det hedder vi. Vi er kirke sammen. Kirke er ikke noget, nogen gør for dig. Kirke er noget, vi gør sammen. Og vi er alle sammen med. Det her det er ikke bare en resteplads, det her det er en præsteplads. Alle er præster. Det er derfor, vi fik en reformation. Det er ikke bare nogle få, der kan læse Guds ord. Det kan vi alle. Så skal vi ikke bede for, at Jesus han må sende arbejder ud til høsten. Be om, vi må få lov at se nye tjenester rejse sig også i den her tid. Både danskere, engelsktalende, spansktalende, folk fra Sydeuropa, folk fra Syrien. Der kommer så mange syriske flygtninge til byen nu, at jeg ved, at kommunen de har enten købt eller lejet, jeg kan ikke lige huske det, et hotel lige foran banegården. Og det hotel kommer til at blive et sted, indtagscenter, specielt for mænd, der kommer til byen. Og der har faktisk været en henvendelse fra kommunen til os i pressenetværket, om vi vil være med til at drive den café, som skal være på det sted i fællesskab. Så kommunen står magtesløse og kalder på kirken og siger, vil I være med til at skaffe frivillige, som kan skabe et miljø for de her syriske flygtninger fra andre nationaliteter, og skabe en base for dem, hvor de kan blive integreret, hvor de kan lære nye at kende. Og her bliver der kaldt på os som kirke. Skal vi bede sammen. Jesus, du bygger din kirke, og du bygger den sund, og du bygger den stærk, og du bygger den stor til din ære. Inden for din forsamling, så vil vi bare udtrykke, at du har købt os med det levende blod. Tak fordi du har en gang for alle betalt prisen, og nu ærer vi dig for det. Tak fordi du har købt hver en af os til dig. Vi tilhører dig, vi er din ejendom. Og her nu gør vi også klar til at dele nadveren og være ved dit bord.